Hunden faldt om på asfalten med et skudhul i brystet, og en 7-årig pige holdt dens hoved, mens blodet plettede hendes små hænder. Betjenten, der skød, sagde, at dyret var aggressivt, farligt, en trussel. Men hendes far kendte sandheden. Den schæferhund havde tjent ved hans side i krigszoner, opsnuset dusindvis af bomber og reddet hundredvis af liv. Og den forstads morgen angreb hunden ikke. Den beskyttede. Problemet var bare, at ingen troede på det. Indtil veteranen begyndte at efterforske på egen hånd og opdagede noget, der ville få hele byen til at skælve. En sammensværgelse, der stak langt dybere end et fejlslagent skud, for den hund døde ikke forgæves. Den døde for at forhindre noget forfærdeligt. Hvis du tror på, at et dyrs loyalitet kan forandre alt, så abonner nu og fortæl mig, hvor i verden du lytter med fra. Mark Jensen slukkede for nyhederne, før Lili kom ned til morgenmad. Krigsbillederne kunne vente. Han satte sit krus på bordet, og så Shadow rejste sig ved døren. Schæferhunden var 9 år gammel. Den strakte for poterne og gabte. Godmorgen, far. Lili dukkede op i køkkenet med sin lyserøde skoletaske allerede på ryggen. Mark smilede til hende. Godmorgen, min pige. Sovet godt? Ja. Shadow lå i min seng igen. Mark kiggede på hunden. Shadow holdt blikket stift rettet mod Lili. Dyret fulgte hver eneste af hendes bevægelser. Han passer lidt for godt på dig, sagde Mark. Han elsker mig, rettede Lili ham. Mark hældte kakaomælk op til hende. Rutinen var altid den samme. Morgenmad, skoletaske, gåturen til skolen. Shadow fulgte med. Mark vendte hjem. Sådan begyndte hver eneste dag. Lili spiste hurtigt og tog sin kondisko på. Shadow stod allerede ved døren og ventede. Skal vi gå? Mark tog nøglerne og åbnede døren. Forstaden lå stille hen. Huse med velplejede haver, tomme gader, parkerede biler. Alt så ud til at være i den skønneste orden. Shadow gik ned ad verandatrappen og stansede på fortovet. Han så til begge sider. Mark bemærkede det. Hunden gjorde det altid. Han tror stadig, han er på arbejde, sagde Mark. Han er på arbejde, svarede Lili. Han passer på mig. De tre fulgtes ad på fortovet. Mark holdt hænderne i lommerne. Han forsøgte at lade være med at tænke på gamle missioner. Forsøgte ikke at lede efter trusler på hvert gadehjørne, men Shadow gjorde det for ham. Hunden stoppede af og til, snusede til luften, kiggede sig tilbage. Mark genkendte adfærden. Det var kaninitræning. Det var krigsinstinkt. Hvorfor stopper han hele tiden? Spurgte Lili. Bare en vane, sagde Mark. Vane med hvad? Med at være opmærksom. Lili tog sin fars hånd. Shadow gik ved hendes side. Morgensolen oplyste husene. Far? Ja? Bliver Shadow hos mig for evigt? Mark standsede. Han så på sin datter. Lili var 7 år og havde øjne, der var alt for store til hendes alder. Hvorfor spørger du om det? Fordi han er gammel. Læreren sagde, at gamle hunde dør. Mark trak vejret dybt. Han orkede ikke den samtale lige nu. Shadow har det fint, sagde han. Han er stærk. Men en dag dør han. Alle dør en dag, min pige. Lili så på Shadow. Hunden så tilbage på hende. Der var noget imellem dem, som Mark ikke kunne sætte ord på. Jeg vil ikke have, han dør, sagde Lili. Det ved jeg godt. De fortsatte. Skolen kom til syne i det fjerne. Lili slap sin fars hånd og løb hen til porten. Shadow fulgte efter hende. Farvel, far. Farvel, Shadow. Mark vinkede. Lili gik ind på skolen. Shadow kom tilbage til ham. Kom, vi går hjem, min dreng. De to gik tilbage i stilhed. Mark kiggede på husene, gaderne, bilerne. Alt virkede normalt, men han kunne ikke ignorere fornemmelsen i brystet. Noget var galt. Shadow stoppede brat. Hundens ører rejste sig. Han stirrede på en varevogn, der holdt parkeret 3 huse længere fremme. Mark standsede også. Han fulgte Shadows blik. Varevognen var hvid, snavset og uden logo. Bagruderne var dækket af mørk film. Hvad er der, min dreng? Shadow gøede ikke. Han stod bare helt stiv og fokuseret. Mark ventede. Efter nogle sekunder slappede hunden af og begyndte at gå igen. Men Mark kiggede sig over skulderen. Varevognen holdt der stadig. Da de kom hjem, drak Shadow vand
og lagde sig i stuen. Mark tændte computeren og prøvede at arbejde. Han var sikkerhedskonsulent nu. Intet i sammenligning med det, han havde lavet før. Intet i sammenligning med krigen. Telefonen ringede. Det var en kunde. Mark tog den og lod som om han var interesseret, men hans øjne vendte hele tiden tilbage til vinduet. Han så den tomme gade, træerne der svajede, og den hvide varevogn, der stadig holdt på samme plads. Næste dag vågnede Lily tidligt. Hun løb nedenunder og fandt Shadow ventende ved døren. Godmorgen, Shadow. Hunden logrede med halen. Mark var i køkkenet og lavede kaffe. Jeg har matematikprøve i dag, sagde Lily. Har du læst på det? Vi læste sammen i går, kan du huske? Det kunne Mark huske. Han havde hjulpet hende med tabellerne til sent. Det skal nok gå godt, sagde han. Lily spiste hurtigt sine morgenmadsprodukter. Shadow stod ved siden af hende og ventede. Hunden spiste aldrig, før hun var gået. Kom, sagde Mark. De tre gik ud. Solen var stærkere i dag. Shadow gik ned ad trappen og stansede på fortovet. Han så til venstre, så til højre. Lily holdt snoren. Hvorfor gør du det hver dag? Spurgte hun hunden. Shadow svarede selvom ikke. Han begyndte bare at gå. Mark fulgte dem halvvejs. Naboer hilste fra deres haver. Godmorgen, Jensen. Godmorgen, hr. Williams. Den hund ser stadig ud, som om den er i tjeneste. Mark smilede anstrengt. Han glemmer aldrig sin træning. Shadow stoppede igen. Denne gang fokuserede han på noget længere fremme. Mark fulgte hans blik. Den hvide varevogn var der, samme position, samme udseende. Far, hvorfor stopper vi? Shadow har færd af noget, sagde Mark. Hunden tog 2 skridt frem. Han trak let i snoren i retning af varevognen. Mark holdt godt fast. Nej, min dreng. Kom. Shadow adlød, men han kiggede sig tilbage 3 gange, før han fortsatte. Da de nåede skolen, krammede Lily sin far. Held og lykke med prøven, sagde Mark. Tak, far. Hun kyssede Shadow på hovedet og løb indenfor. Mark blev stående ved porten i nogle sekunder. Andre forældre afleverede deres børn. Alt virkede normalt, men det var det ikke. Mark gik hjem med Shadow. Hunden holdt et fast tempo. Han slappede ikke af. Da de passerede varevognen, knurrede Shadow lavt. Det var en næsten uhørlig lyd, men Mark hørte den. Hvad er det, du fornemmer derinde? Spurgte Mark. Shadow stansede. Han stirrede på varevognen. Hundens næsebor udvidede sig. Han lugtede noget specifikt. Mark så sig omkring. Ingen på gaden. Han nærmede sig varevognen. Ruderne var for mørke til at se ind. Nummerpladen var snavset. Mark memorerede tallene. Shadow knurrede højere nu. Stille, kommanderede Mark. Hunden adlød, men flyttede ikke blikket. Mark gik hjem. Han tændte computeren og søgte på nummerpladen. Intet resultat. Ikke registreret køretøj. Han åbnede en skuffe og tog en gammel notesbog frem. I den var der kontakter fra dengang han ledede hold i Delta Force. Et navn dukkede op. Helena Costa, dyrlæge, retsmedicinsk ekspert, en gammel ven. Mark tog telefonen, han tøvede. Det var 3 år siden, han havde talt med hende. Han tastede nummeret. Hallo? Helena, det er Mark. Stilhed i den anden ende. Mark Jensen? Ja. Det er længe siden. Hvad er der sket? Jeg har brug for en tjeneste. Helena sukkede. Hvilken slags tjeneste? Shadow opfører sig mærkeligt. Der holder en varevogn på min gade. Han holder ikke op med at knurre ad den. Shadow er en pensioneret krigshund, Mark. Han reagerer på trusler. Det ved jeg, men det her der er anderledes. Anderledes hvordan? Mark kiggede ud af vinduet. Varevognen holdt der stadig. Han er i højeste alarmberedskab, ligesom når han fandt sprængstoffer. Helena var tavs. Tror du, der er noget derinde? Det ved jeg ikke. Derfor ringer jeg. Mark, du kan ikke bare bryde ind i en tilfældig varevogn baseret på en hunds lugtesans. Det ved jeg. Hvad vil du så have, jeg skal gøre? Bare vær klar. Hvis jeg får brug for nogle hurtige analyser. Analyser af hvad? Det ved jeg ikke endnu. Helena sukkede igen. Du er stadig den samme, hva'? Stadig den samme. Okay. Ring, hvis der er noget. Tak.
Mark lagde på. Shadow lå ved hans fødder. Hunden kiggede på ham. Hvad ved du, som jeg ikke ved? Spurgte Mark. Shadow løftede ørerne, men havde ingen svar at give. De følgende dage var ens. Mark fulgte Lily i skole. Shadow stoppede altid på samme sted. Den hvide varevogn blev holdende. På tredje dagen ændrede noget sig. En mand steg ud af varevognen om morgenen. Han var tynd, med et sparsomt skæg og en sort kasket. Han bar på en papkasse. Shadow knurrede med det samme. Stille, kommanderede Mark. Manden kiggede på dem. Han smilede ikke. Han satte bare kassen på jorden og gik ind i varevognen igen. Hvem er den mand, far? Det ved jeg ikke, min pige. Shadow kan ikke lide ham. Det har jeg set. Lily holdt fastere i Shadows snor. Hunden trak let i retning af manden. Vi skal i skole, sagde Mark. De fortsatte. Men Mark kiggede sig tilbage. Manden observerede dem fra varevognen. Den nat kunne Mark ikke sove. Han sad i stuen og kiggede ud af vinduet. Varevognen var der. Et svagt lys skinnede indefra. Shadow var også vågen. Hunden sad ved siden af Mark. Du kan mærke noget, ikke? Shadow kiggede mod vinduet. Mark tog sin telefon og ringede til en gammel militærkontakt ved navn Carter. Han arbejdede i efterretningstjenesten. Jensen? Længe siden. Jeg har brug for oplysninger om en nummerplade. Hvilken slags oplysninger? Alt. Hvem ejer den? Hvor kommer den fra? Hvor har den været? Mark gav ham tallene. Carter noterede dem. Tager det lang tid? 2 dage højst. Tak. Mark? Ja? Er du i problemer? Mark så på Shadow. Det ved jeg ikke endnu. Han lagde på. Shadow holdt stadig øje med varevognen. Dagen efter dukkede manden op igen. Denne gang læssede han flere kasser af. 3 i alt. Alle tunge. Shadow var anspændt. Hans poter rystede let. Rolig, min dreng, hviskede Mark. Manden kiggede på dem igen. Denne gang talte han. Problemer med hunden? Mark stansede. Nej, han er bare på vagt. På vagt over for hvad? Gammel træning. Han var politihund. Manden rynkede panden. Nå, okay. Han tog kasserne og gik ind i en nærliggende bygning. Mark noterede sig lejlighedsnummeret. Da de kom hjem, ringede telefonen. Det var Carter. Jeg har, hvad du bad om. Og varevognen er registreret under falsk navn. Nummerpladen er klonet. Køretøjet er blevet set i 3 forskellige stater de sidste 6 måneder. Mark mærkede en knude i maven. Hvilken slags steder? Industrilager, grænseovergange, intet officielt. Tror du, det er smugling? Eller værre? Mark takkede og lagde på. Han så på Shadow. Du havde ret. Hunden lagde hovedet på skrå. Mark vidste, han måtte handle, men han vidste ikke, hvordan. Næste morgen ringede en nabo til politiet. Der er en stor hund, der opfører sig aggressivt nede ved parken, sagde hun. Har hunden angrebet nogen? Spurgte alarmoperatøren. Nej, men den knurrer. Den virker farlig. Vi sender en patruljevogn. På den anden side af byen modtog betjentene Blake og Turner opkaldet. Endnu en sag om en hund uden snor, sagde Blake. Der er altid noget, svarede Turner. De satte sig ind i bilen og kørte mod kvarteret. Imens legede Lily med sin skoletaske på fortovet. Shadow stod ved siden af hende. Han rørte sig ikke. Far er længe om det, sagde Lily. Shadow kiggede ned for enden af gaden. Hans ører rejste sig. Den hvide varevogn var stoppet igen. Den tynde mand steg ud. Han så på Lily. Shadow placerede sig imellem dem. Hej, lille pige, sagde manden. Lily svarede ikke. Hun vidste, hun ikke skulle tale med fremmede. Manden tog et skridt frem. Shadow knurrede højt nu. Har din hund et problem? Han kan ikke lide dig, sagde Lily. Manden smilede, men det var ikke et rart smil. Hunde tager nogle gange fejl. Shadow gøede. Det var en kraftig, advarende gøen. Mark kom løbende ud af huset. Lily, kom her. Hun løb hen til sin far. Shadow blev stående og blokerede mandens vej. Er der et problem? Spurgte Mark. Slet ikke. Hils det bare på pigen. Hun har ikke brug for hilsner fra fremmede. Manden så på Mark. Der var noget koldt i hans blik. Goddag så. Han gik tilbage til varevognen. Shadow slap ham ikke med øjnene. Mark tog Lillys hånd. Kom,
De gik hurtigt mod skolen. Shadow holdt sin defensive position. Er den mand ond? Spurgte Lily. Det ved jeg ikke, men det tror Shadow. Shadow vil altid den slags. Mark så på hunden. Lily havde ret. Da de nåede skolen, krammede Mark sin datter. Hvis du ser den mand igen, så sig det til mig, okay? Okay, far. Lily gik ind. Mark gik hjemad med Shadow. På vejen så han varevognen køre væk. Manden kørte langsomt og kiggede sig til siderne. Shadow knurrede lavt. Jeg stoler heller ikke på ham, sagde Mark. Da de kom hjem, drejede en politibil om hjørnet. Den standsede foran Marks hus. Blake og Turner steg ud af bilen. Harald Jørgensen? Ja. Vi har modtaget en anmeldelse om en aggressiv hund i området. Mark kiggede ned på Shadow. Hunden var rolig nu. Shadow er ikke aggressiv. Han er en trænet tjenestehund. Nogen har fortalt, at den knurrede ad fodgængere. Han knurrede ad en mistænkelig mand, ikke ad tilfældige fodgængere. Betjenten Blake så på sin kollega Turner. Uanset hvad, skal vi registrere det. Har hunden papirer? Mark gik ind i huset og kom tilbage med en mappe. Shadow havde et certifikat som pensioneret K9-hund. Blake læste dokumenterne igennem. Alt ser ud til at være i orden, men hold styr på dyret. Det gør jeg altid. Politifolkene gik tilbage til deres patruljevogn. Mark blev stående i døråbningen. Han vidste det ikke endnu, men det skulle blive den sidste normale samtale, han nogensinde ville have med Blake. Dagen efter ændrede alt sig. Mark fulgte som sædvanlig Lily i skole. Shadow gik ved hendes side. Da de nærmede sig parken, var manden med varevognen der igen. Han bar på en sort taske. Shadow stoppede øjeblikkeligt. Hans krop blev stiv som et bræt. Far? Jeg ser det. Manden kiggede over på dem. Han satte hurtigt tasken fra sig på jorden. Shadow gøede. Det var et højt gøen, et alarmkald af højeste grad. Manden greb noget fra tasken, noget af metal. Shadow sprang fremad. Mark strammede grebet om snoren. Stille, beordrede Mark. Men Shadow adlede ikke. Han trak med al sin kraft. Manden løb mod sin varevogn. Shadow rev sig løs. Shadow, kom tilbage! Hunden spurtede efter manden. Lily skreg. En patruljevogn kom svingende om hjørnet. Det var Blake og Turner. De så en stor hund, der jagede en mand. De så et grædende barn. De så en råbende mand. Blake sprang ud af bilen, anspændt og klar. Politi! Stop hunden! Mark løb hen mod Shadow og fik fat i ham. Han angriber ikke. Han beskytter os. Men Blake lyttede ikke. Han så kun en knurrende hund. Manden fra varevognen sprang ind i bilen og accelererede væk. Shadow forsøgte at rive sig løs igen. Blake trak sit våben. Få kontrol over den hund. Jeg har kontrol over ham, råbte Mark. Shadow gøede igen. Et desperat gøen. Blake skød. Lyden gav ekko i hele gaden. Shadow faldt. Lily udstødte et skrig højere end Mark nogensinde havde hørt hende skrige før. Hundens krop lå udstrakt på asfalten. Blodet bredte sig i en pøl under ham. Mark slap snoren og styrtede hen til Shadow. Nej, nej, nej! Han faldt på knæ ved siden af sin hund. Shadow trak stadig vejret, men svagt. Lily løb hen og kastede sig over Shadow. Shadow! Shadow! Vågn op! Turner kaldte en ambulance over radioen. Blake stod som forstenet, bleg i ansigtet. Han var ved at angribe, hviskede han. Han var ikke ved at angribe, skreg Mark. Han var efter den mand. Hvilken mand? Mark pegede ned ad gaden. Den hvide varevogn var forsvundet. Shadow forsøgte at løfte hovedet. Han så på Lily, så på Mark. Hans øjne var klare. Der var fred i dem. Bliv hos mig, min ven, hviskede Mark. Vær sød. Shadow lukkede øjnene. Hans krop blev slap. Lily holdt hundens hoved i sit skød. Hendes hænder var røde af blod. Han reddede mig, hulkede hun. Han var ved at redde mig. Mark omfavnede sin datter. Han så på Blake. Der var had i hans blik. Et løfte om konsekvenser. Blake så væk. Naboer begyndte at samle sig. En filmede med sin telefon. Videoen ville gå viralt inden for få timer, men det var Mark ligeglad med lige nu.
Han holdt bare om Lily og Shadows livløse krop og svor i stilhed, at han ville finde sandheden. Lily ville ikke slippe Shadow. Hun holdt hans hoved og græd. Han vågner igen, far. Det gør han. Mark vidste, at det ville han ikke. Han mærkede efter Shadows puls. Ingenting. Turner nærmede sig forsigtigt. Har, Jansen, jeg er nødt til at bede jer om at flytte jer fra dyret. Han har et navn, sagde Mark. Han hedder Shadow. Jeg er nødt til at bede jer om at flytte jer fra Shadow, rettede Turner sig selv. Nej, jeg bliver hos ham, skreg Lily. Mark løftede sin datter op i armene. Hun kæmpede imod, men han holdt hende fast. Lily, han er væk. Nej, han sover bare. Nej, skat. Det gør han ikke. Blake stod stadig stille og holdt sit våben ned langs siden. Hans hænder rystede. En nabo kom nærmere. Angreb hunden hende? Spurgte hun Turner. Den forfulgte en person. Den så ikke aggressiv ud. Den virkede snarere overvågen. Blake så på kvinden. Du så det ikke fra min vinkel. Jo, det gjorde jeg. Jeg stod lige der på hjørnet. Flere mennesker kom til. En sagde, at de havde optaget det hele. Turner forsøgte at få styr på situationen. Alle sammen, vær venlige at gå tilbage til jeres hjem. Ingen flyttede sig. Mark satte Lily ned og gik hen til Blake. Du skød min hund. Den var ude af kontrol. Han gjorde sit arbejde. Han beskyttede min datter. Mod hvem? Mod manden, der stak af. Så du ham? Blake tøvede. Jeg så en mand stige ind i en varevogn. Og du lod ham bare køre. Jeg håndterede en nødsituation. Nødsituationen var den mand, ikke min hund. Blake svarede ikke. Han så ned på Shadow, der lå på jorden. En ambulance ankom, men det var for sent. Redderne undersøgte Shadow og bekræftede det. Han er væk. Lily begravede sit ansigt i Marks ben. Turner begyndte at skrive en foreløbig rapport. Mark så ordene. Aggressiv dyr, overhængende trussel. Protokol fuldt. Det der var ikke protokol, sagde Mark. Det var betjentens vurdering i situationen, svarede Turner. Vurderingen var forkert. Turner så på ham. Hvis de er uenige, kan de indgive en formel klage. Jeg vil gøre mere end det. Mark tog Lily op i armene og begyndte at gå hjemad. Han stoppede og så sig tilbage. Shadow lå stadig på asfalten, nu dækket af et hvidt lagen. Far, kan vi tage ham med hjem? Det skal jeg nok sørge for. Mark ringede til Helena. Hun svarede ved første ring. Mark, hvad er der sket? Shadow er død. Stilhed. Hvordan? En betjent skød ham. Hvorfor? Han sagde, Shadow var aggressiv, men det var han ikke. Han var efter en mistænkt. Helena trak vejret dybt. Hvor er du? På vej hjem. Jeg kommer over. Tak. Mark lagde på. Lily græd stille nu. Chokket var ved at fortage sig. Virkeligheden var ved at synke ind. Da de kom hjem, lagde Mark sin datter på sofaen. Han hentede et tæppe og lagde det over hende. Bliv her. Jeg henter Shadow. Kommer han tilbage? Mark så på hende. Ikke på den måde, du ønsker. Hvilken måde så? Jeg henter hans krop. Vi begraver ham i haven. Lily nikkede. Hun var udmattet. Mark gik tilbage ud på gaden. Politifolkene var der stadig. Han talte med Turner. Jeg skal have min hunds krop. Han er bevismateriale nu. Bevismateriale for hvad? For hændelsen. Vil du også tage Shadow fra mig? Turner tøvede. Han så på Blake, som kiggede væk. Okay, tag ham. Mark løftede Shadows krop op i sine arme. Hunden var tung, men Mark havde båret faldende kammerater før. Han bar Shadow hjem. En time senere ankom Helena. Hun gik ind uden at banke på, og så Mark sidde ved siden af Shadows krop. Jeg kondolerer, sagde hun. Mark svarede ikke. Han stirrede bare på sin hund. Lily sov på sofaen. Helena satte sig ved siden af Mark. Hvad skete der helt præcist? Mark fortalte hende alt. Varevognen, manden Shadow, der satte efter ham, skuddet. Og politiet sagde, at Shadow var aggressiv. Ja? Tror du på det? Nej.
Shadow beskyttede Lily. Det har han altid gjort. Helena undersøgte hundens krop. Hun så skudsåret, og så hun noget andet. Mark, der er blod her, som ikke er Shadows. Hvad? Se her. På halsbåndet, på brystet. Der er menneskeblod blandet med det. Mark lænede sig ind. Helena havde ret. Har Shadow bidt nogen? Det ser sådan ud. Eller krasset. Manden fra varevognen. Sandsynligvis. Mark mærkede noget tænde i sig. En gnist af håb. Kan du analysere det blod? Det kan jeg, men det vil tage tid. Hvor lang tid? Et par dage. Hvis jeg kan få adgang til den rigtige database. Kan du det? Helena så på ham. Jeg kan prøve. Men Mark, hvad forventer du at finde? Sandheden. Hvem den mand var. Hvorfor Shadow gik efter ham. Og hvad nu, hvis sandheden ikke ændrer noget? Så ved jeg det i det mindste. Helena tog blodprøver. Hun anbragte dem omhyggeligt i sterile rør. Jeg begynder analysen i morgen. Tak. Hun så på den sovende Lily. Hvordan har hun det? Knust. Og dig? Mark svarede ikke. Helena kendte den tavshed. Du planlægger noget, ikke? Jeg planlægger at finde sandheden. Og bagefter? Det ved jeg ikke endnu. Helena rejste sig. Gør ikke noget overrigeligt. Det ville Shadow ikke have ønsket. Shadow er død. Han ønsker ingenting. Helena lagde en hånd på Marks skulder. Han døde for at beskytte din datter, er det? Ødelæg det ikke med hævn. Mark så på hende. Det er ikke hævn. Det er retfærdighed. For dig er det det samme. Hun gik. Mark var alene med Shadow og Lily. Han så på sin hund. Shadow havde tilbragt 9 år ved deres side. Han havde beskyttet, elsket og gjort sit arbejde til sidste sekund. Og nu var han død. Stemplet som aggressiv, reduceret til et afsnit i en politirapport. Det ville Mark ikke acceptere. Han tog sin telefon og ringede til Carter igen. Jeg har brug for flere oplysninger. Om varevognen. Om det hele. Varevognen, manden. Og jeg vil have video fra overvågningskameraerne i området. Mark, du ved, det er ulovligt, ikke? Det ved jeg. Og du beder mig om det alligevel. Ja. Carter sukkede. Jeg ser, hvad jeg kan gøre. Mark lagde på. Han så på Shadow en sidste gang. Jeg skal nok finde ud af, hvem den mand var, hviskede han. Det lover jeg. Udenfor dukkede den hvide varevogn op igen. Den kørte langsomt forbi huset. Manden bag rattet kiggede mod vinduet. Han smilede, inden han kørte videre. Den nat sov Mark ikke. Han sad i stuen og kiggede ud på haven, hvor han havde begravet Shadow. Lily havde hjulpet. Hun havde lagt blomster på den friske jord. Hun havde sagt farvel. Nu sov hun på sit værelse med hundens tomme halsbånd i armene. Mark kunne høre hendes stille hulken gennem væggen. Hans hjerte knustes. Det bankede på døren. Det var en betjent med en kuvert. Foreløbig rapport om hændelsen, sagde han. Mark tog imod kuverten. Betjenten gik uden at se ham i øjnene. Mark åbnede rapporten. Han læste ordene. Aggressiv dyr. Klar trussel. Protokol fuldt. Skud berettiget. Han krøllede papiret sammen. Det var ikke sandt. Intet af det var sandt. Shadow var ikke aggressiv. Shadow var loyal, trænet, beskyttende. Mark tændte sin laptop og åbnede gamle billeder. Shadow på mission. Shadow med Lily. Shadow, der holdt vagt ved huset. På hvert eneste billede havde hunden det samme udtryk. Årvågen, fokuseret, dedikeret. Mark huskede en mission i Irak. Shadow havde stoppet hele holdet foran en bro. Han havde nægtet at gå videre. Mark havde stolet på ham. De havde undersøgt broen. Der var skjulte sprængstoffer. Shadow havde reddet 15 mand den dag. Og nu var han død. Dræbt for at gøre præcis det, han altid havde gjort. Telefonen ringede. Det var Carter. Jeg har det, du bad om. Allerede? Jeg har hurtige kontakter. Jeg sender dig filerne nu. Tak. Mark? Ja? Vær forsigtig med det her. Det du sagde, du finder, det kan komplicere tingene. Forstået. Mark lagde på. E-mailen ankom. Han åbnede filerne. Der var videoer fra 5 forskellige kameraer. Butikker, gadehjørner, parken.
Mark begyndte at se dem igennem. Det første kamera viste den tomme gade. Varevognen dukkede op kl. 7:32. Manden steg ud med tasken. Det andet viste Shadow og Lily gående. Shadow stoppede op, stirrede på varevognen. Det tredje viste manden, der tog noget af metal op af tasken. Shadow, der knurrede. Mark, der holdt i snoren. Det fjerde viste Shadow, der rev sig løs og løb. Manden, der flygtede. Det femte viste patruljevognen, der ankom. Blake, der steg ud. Våbnet, der blev trukket. Mark satte videoen på pause. Han zoomede ind på mandens taske. Der var noget cylindrisk, mørkt metal. Ledninger stak ud fra toppen. Mark kendte den form. Han havde set den tusindvis af gange i krigszoner. Det var en improviseret sprængladning. Shadow havde ikke været aggressiv. Shadow havde gjort sit arbejde. Han havde opdaget en bombe. Mark mærkede blodet fryse til is. Den mand var ikke bare mistænkelig. Han var terrorist. Og Shadow var død i et forsøg på at stoppe ham. Mark gemte alle videoerne. Han lavede backup 3 forskellige steder. Så greb han telefonen og tastede Helenas nummer. Mark, klokken er 3 om natten. Shadow opdagede en bombe. Stilhed. Hvordan ved du det? Jeg har videoer. Manden, han jagtede, havde en IED i sin taske. Er du sikker? Fuldstændig. Helena trak vejret dybt. Det ændrer alt. Det ved jeg. Hvad vil du gøre? Mark så på Shadows halsbånd, der hang på væggen. Jeg vil gøre det arbejde færdigt, han startede. Han lagde på. Lily dukkede op i døren til stuen og gned sine øjne. Far? Ja, skat. Jeg kan ikke sove. Jeg bliver ved med at tænke på Shadow. Mark åbnede sine arme. Hun løb hen til ham. Han var modig, sagde hun. Det var han. Reddede han mig? Mark så sin datter i øjnene. Ja, han reddede dig. Han reddede dig og en masse andre mennesker. Hvordan? Det skal jeg fortælle dig, når du bliver ældre. Lige nu skal du bare vide, at Shadow var en helt. Lily krammede sin far. Jeg vidste det. Det har jeg altid vidst. Mark holdt om hende, indtil hun faldt i søvn i hans arme. Så bar han hende tilbage i seng. Da han kom tilbage til stuen, fandt han en notesbog frem og begyndte at skrive. Navne, datoer, nummerplader, beviser. Han ville ikke lade Shadows død være forgæves. Han ville finde ud af, hvem den mand var. Han ville finde ud af, hvad han planlagde. Han ville skaffe retfærdighed. Ikke hævn, men retfærdighed. Det fortjente Shadow. Det fortjente Lily. Og han ville sørge for, at det skete, selvom han skulle kæmpe alene mod hele verden. Næste morgen gennemgik Mark alt. Videoer, billeder, noter. Lily var i skole. Livet måtte gå videre, selvom det var slået i stykker. Han tændte sin laptop og åbnede gamle filer. Videoer af Lily, der legede med Shadow i haven, flimrede forbi på skærmen. Shadow var tålmodig, mild, beskyttende, aldrig aggressiv. Ikke en eneste gang. Mark sammenlignede billederne fra parken med minderne fra gamle missioner. I Kandahar var Shadow stoppet brat op foran en bygning. Han havde nægtet at gå ind. Mark stolede på ham. De tjekkede det. Der var sprængstoffer skjult i murene. I videoen fra parken var Shadows holdning præcis den samme. Den samme anspændthed, den samme stejle afvisning. Han var ikke ved at angribe. Han var ved at advare. Telefonen ringede. Mark, det er Carter. Fandt du noget? Mere end jeg havde forventet. Manden fra varevognen har et navn. Amir Khalil. Han har været på FBI's overvågningsliste i 2 år. Mark mærkede en knude i maven. Hvad er han sigtet for? Forbindelser til terrorceller i Mellemøsten, mistænkt for at købe materialer til sprængstoffer. Og det ved det lokale politi. Hvis de ved det, har de ikke delt informationen. Der er ingen aktiv advarsel i jeres by. Mark afbrød forbindelsen. Han vidste, hvad det betød. Shadow havde opdaget en terrorist. En rigtig aktiv, farlig terrorist, og var død for det. Han tog de blodprøver, Helena var ved at analysere og ringede til hende. Har du nogle resultater endnu? Foreløbige. Blodet er fra en mand. Blodtype AB negativ, sjælden. Kan du spore det?
Hvis han er i en database, ja. Søg efter Amir Khalil. Helena var tavs et øjeblik. Hvordan kender du det navn? Militære kontakter. Han er på en overvågningsliste. Mark, det her er ved at blive for stort. Jeg ved det. Du burde overdrage det til FBI. Det vil jeg også, men først har jeg brug for konkrete beviser. Helena sukkede. Jeg kører sammenligningen. Mark lagde på. Han så op på væggen, hvor Shadows halsbånd hang. Du vidste det, gjorde du ikke? Du vidste, han var farlig. Halsbåndet svarede ikke, men Mark følte, at Shadow på en eller anden måde stadig var der. Han åbnede en anden fil. Videoer fra overvågningskameraer nær varevognen. På en af dem så han Amir tale med en anden mand, en mand i uniform. Mark standsede videoen, zoomede ind. Hans hjerte sprang et slag over. Det var Blake, betjenten, der havde skudt Shadow. De to talte sammen. Blake nikkede. Amir rakte ham noget, en konvolut. Mark gemte videoen, lavede 3 kopier. Det her var ikke bare en fejl, det var en konspiration. Blake vidste, hvem Amir var, og alligevel skød han Shadow for at beskytte ham. Vreden steg i Mark, men han holdt den i ave. Vrede ville ikke bringe Shadow tilbage. Vrede ville ikke skabe retfærdighed. Han havde brug for flere beviser, solide beviser. Han tog telefonen og ringede til Carter igen. Jeg har brug for en fuld baggrundsrapport på Blake, betjent Daniel Blake. Betjenten, der skød din hund? Ja. Mark, hvor vil du hen med det her? Til sandheden. Carter sukkede. Jeg ser, hvad jeg kan gøre. Mark lavede på. Lily ville være hjemme om 2 timer. Han havde tid. Han kørte ud til industriområdet, hvor Amir var blevet set på en af videoerne. Han fandt en forladt lagerbygning, parkerede et stykke derfra, observerede i 30 minutter. Ingen kom. Han besluttede at vende tilbage om aftenen. Da han kom hjem, var Lily der allerede. En nabo havde fulgt hende hjem. Hej far. Hej min skat. Hvordan var det i skolen? Svært. Alle stirrer på mig. Hvorfor? På grund af videoen. Alle har set Shadow dø. Mark omfavnede sin datter. Jeg er ked af det. Det er ikke din skyld. Det ved jeg godt. Lily så på ham. Vil du gøre noget ved det? Ja. Hvad? Jeg vil finde sandheden. Og bagefter vil jeg sørge for, at Shadow bliver husket som en helt, ikke som en aggressiv hund. Lily smilede. Det var et lille smil, men det var ægte. Tak, far. Om aftenen, efter Lily var faldet i søvn, vendte Mark tilbage til lagerbygningen. Han parkerede et par gader væk, bevægede sig lydløst gennem skyggerne. Bygningen var stille. Et svagt lys skinnede indefra. Mark listede sig nærmere. Han havde gjort det 1000 gange på missioner. Han fandt et sidevindue, kiggede ind. Der stod et bord med landkort, stablede kasser, værktøj og sprængstoffer. Mange af dem. Mark tog billeder med sin telefon. Hver detalje, hver vinkel. Han så noget andet. En tavle med fotografier. Han zoomede ind. Stivnede. Et af billederne var af Lillys skole. Et andet af parken. Et tredje af politistationen. Alle potentielle mål. Mark mærkede frygten. En ægte, isnende frygt. Shadow var ikke kun død for at beskytte Lily. Han var død i et forsøg på at forhindre et terrorangreb. Han forlod hurtigt lagerbygningen. Tilbage i bilen ringede han til Carter. Jeg har fundet Amirs skjulested. Der er sprængstoffer. Kort. Mål. Hvor? Mark gav ham adressen. Jeg alarmerer FBI nu. Vent. Jeg har brug for mere information om Blake først. Mark, det her kan ikke vente. Bare en dag. Jeg er nødt til at forstå sammenhængen. Carter tøvede. En dag, så overdrager jeg alt. Mark indvilligede og lagde på. Da han kom hjem, havde Helena sendt en besked. Blodprøve bekræftet. Det er fra Amir Khalil. 99,8% match. Mark smilede. Det var første gang, han havde smilet siden Shadows død. Nu havde han beviser. Beviser for, at Shadow havde konfronteret Amir. Beviser for, at hunden havde haft ret.
Næste dag ringede Carter. Blake har en problematisk fortid. 3 klager over overdreven magtanvendelse. 2 interne undersøgelser. Resultat: henlagt, uden konsekvenser. Har han en forbindelse til Amir? Jeg har ikke fundet noget officielt, men hans bankkonti ser mærkelige ud. Kontante indskud, uden angivet oprindelse. Hvor meget? $10.000 på 6 måneder. Mark noterede alt. Tak. Mark, hvad vil du gøre nu? Jeg tager ned på stationen. For at gøre hvad? For at give Blake en chance for at tilstå. Og hvis han ikke gør, så offentliggør jeg det hele. Mark afbrød forbindelsen. Han tog en USB-nøgle, kopierede alle videoer, fotos og dokumenter. Han lavede 3 kopier. En til Carter, en til Helena og en til sig selv. Lily var i skole. Han havde tid. Han kørte til politistationen, bad om at tale med politichefen. Efter 30 minutters ventetid blev han ført ind. Høj Jensen, jeg beklager dybt det, der er sket. Det gør jeg også, det er derfor, jeg er her. Har de en formel klage? Jeg har beviser. Politichefen rynkede panden. Hvilken slags beviser? Mark satte USB-nøglen i computeren, åbnede videoerne. Shadow var ikke aggressiv. Han forfulgte en terrorist. Politichefens ansigtsudtryk ændrede sig. En terrorist? Amir Khalil. Han er på FBI's overvågningsliste. Mark viste videoerne. Billederne af sprængstofferne, kortene, lagerbygningen. Politichefen blev bleg. Og der er mere. Mark fortsatte. Han åbnede videoen af Blake og Amir, der talte sammen. Deres betjent kendte denne mand, og alligevel skød han min hund for at beskytte ham. Politichefen svarede eller ikke. Han stirrede bare på skærmen. Hvor har de fået det fra? Det er ikke vigtigt. Det vigtige er, at det er sandt. Jeg er nødt til at verificere ægtheden. Gør de bare det, men i mellemtiden vil jeg have Blake suspenderet. Det kan jeg ikke gøre uden en formel efterforskning. Mark rejste sig. Så gør jeg det her offentligt. Jeg sender det til hver en avis, hver en tv-station, hvert et socialt medie. Vent, sagde politichefen. Mark standsede. Giv mig 24 timer. Jeg vil undersøge det internt. De har 12 timer. Derefter offentliggør jeg alt. Mark forlod stationen. Han følte en tung byrde på sine skuldre, men også en lettelse. Sandheden var endelig på vej frem i lyset. Mark kom hjem og fandt Lily i gang med sine lektier. Hun så op på ham. Fandt du ud af noget? Ja. Sandheden er ved at komme frem. Lily krammede sin far. Bliver Shadow husket rigtigt nu? Ja, det lover jeg. Mark tog Shadows halsbånd. Der var stadig tørret blod på det. Han ringede til Helena. Jeg har brug for, at du analyserer noget mere. Hvad? Halsbåndet. Der er Amirs blod på det. Men jeg vil have, at du leder efter andre spor. DNA, fibre, hvad som helst. Har vi ikke nok allerede? Jeg vil have, at det er uigendriveligt. Helena sukkede. Kom med det. Mark kørte Lily over til naboen og tog derefter til Helenas klinik. Hun mødte ham ved bagdøren. Du ser træt ud. Det er jeg. Hvornår har du sidst sovet? Det kan jeg ikke huske. Helena tog halsbåndet og Shadows vest, undersøgte dem under et specielt lys. Der er fibre her, syntetisk stof, sandsynligvis fra Amirs taske. Kan du bekræfte det? Hvis jeg kan få en prøve fra tasken, ja. Mark tænkte, tasken var enten hos Amir eller hos politiet. Det skal jeg skaffe. Helena så på ham. Mark, du går for vidt. Shadow gik hele vejen for os. Jeg kan gøre det samme for ham. Shadow var en hund. Du har en levende datter, der har brug for dig. Mark standsede op. Helena havde ret. Jeg ved det, men Lily har brug for at se, at sandheden betyder noget, at retfærdighed findes. Hun har mere brug for at se sin far i live. Mark svarede til ved svikke. Helena fortsatte sit arbejde. Efter 2 timer kaldte hun ham ind for at se resultaterne. Jeg har fundet noget interessant. Hvad? Udover Amirs blod er der kemiske rester på halsbåndet. Hvilken slags? Ammoniumnitrat, kaliumnitrat, komponenter i sprængstoffer. Mark mærkede
en knude i maven. Shadow havde været tæt på en bombe. Ja, og ikke bare tæt på. Han må have rørt ved den. Det beviser, at han gjorde sit arbejde. Det beviser det. Men det beviser også, at Amir aktivt bygger bomber. Mark tog rapporterne. Tak, Helena. Selv tak. Men Mark... Ja? Vær forsigtig. Folk, der bygger bomber, tøver ikke med at bruge dem. Mark vidste det. Han havde set det før. Da han kom hjem, lå der en anonym besked på hans telefon. Hold op med at stille spørgsmål. Din datter går på Riverside skole, ikke sandt? Mark frøs til is. Det var en direkte trussel mod Lily. Han ringede straks til skolen. Jeg har brug for, at min datter får fri tidligere i dag. Er der sket noget? En familienødsituation. Han hentede Lily. Hun var forvirret. Hvorfor skal vi tidligt hjem? Jeg har brug for, at du bliver hjemme i dag sammen med mig. Hvorfor? Mark ville ikke skræmme hende, men han ville heller ikke lyve. Der er nogle slemme mennesker, der prøver at forhindre mig i at finde sandheden om Shadow. Vil de gøre os noget? Det vil jeg ikke lade dem gøre. Lily var stille. Så sagde hun, det vil Shadow heller ikke have ladet dem gøre. Mark krammede sin datter. Nej, det ville han ikke. Den nat forstærkede Mark låsene, tjekkede alle vinduer, lod lyset være tændt og sov med telefonen ved sin side, klar til at ringe til politiet. Men hvem ved politiet kunne han stole på? Blake var involveret. Måske også andre. Han var alene om det her. Han og mindede om Shadow. 3:00 om natten kørte en bil langsomt forbi på gaden. Mark så den på de kameraer, han havde installeret. Det var den hvide varevogn. Amir observerede huset. Mark sov ikke mere den nat. Om morgenen ringede Carter. FBI havde ransaget lagerbygningen. Og den var tom. Nogen har ryddet det hele i løbet af natten. Mark slog i bordet. Amir vidste, at han blev efterforsket. Det ser sådan ud. Blake. Han må have advaret ham. Sandsynligvis. Men uden fysiske beviser bliver det svært at retsforfølge. Mark tænkte hurtigt. Jeg har stadigvæk de billeder, jeg tog. Billeder er ikke nok. Vi har brug for det rigtige materiale. Så finder jeg det. Hvordan? Ved at følge efter Amir. Mark, det er et job for professionelle. Jeg er professionel. Eller var? Carter sukkede. Vær forsigtig. Mark lagde på. Helena ringede kort efter. Jeg er færdig med alle analyserne. Og blodet er helt sikkert fra Amir. De kemiske rester bekræfter sprængstoffer, og jeg har fundet én ting mere. Hvad? Menneskehår på halsbåndet. De er ikke dine, og de er ikke Lillys. Hvis er de så? Jeg vil køre den DNA-analyse, men det tager dig tid. Okay, tak. Mark så på Lily, der legede i stuen. Hun tegnede Shadow. Tegningen viste hunden med vinger som en engel. Er han i himlen nu? Spurgte hun. Ja. Og passer på os derfra? Altid. Mark mærkede tårerne presse på, men holdt dem tilbage. Han måtte være stærk. For Lily. For Shadow. Telefonen ringede. Det var politichefen. Howard Jensen. Jeg er nødt til at tale med Dame. Om Blake? Ja. Kan de komme ned på stationen? Hvornår? Nok hvis det er muligt. Mark kørte igen Lily over til naboen. Så tog han afsted. På stationen blev han modtaget af politichefen i et privat rum. Blake var der. Og Turner. Howard Jensen, betjent Blake har noget, han gerne vil sige. Blake var bleg. Hans hænder rystede. Jeg kendte Amir. Mark mærkede vreden stige. Fortsæt. Han opsøgte mig for 6 måneder siden. Sagde, han havde brug for information. Om patruljer, ruter, tidspunkter. Og du gav ham det? Blake nikkede. Han betalte mig. Jeg troede bare, det var information. Ikke noget alvorligt. Ikke noget alvorligt. Mark rejste sig. Han bygger bomber. Jeg vidste det ikke. Jeg sværger. Jeg vidste det ikke. Du vidste, han var farlig. Derfor skød du Shadow for at beskytte ham. Blake begyndte at græde. Jeg gik i panik. Da jeg så Shadow gå efter ham, tænkte jeg,
Jeg tænkte, at alt ville komme frem, og så dræbte du min hund for det. Det var ikke meningen. Det var fejt. Politichefen greb ind. Hardy Jensen, jeg forstår deres vrede, men vi er nødt til at bevare roen. Mark tog en dyb indånding og satte sig. Hvad sker der med ham? Blake vil blive suspenderet øjeblikkeligt. Der vil blive iværksat en fuld efterforskning. Og Amir? Vi arbejder sammen med FBI for at finde ham. Ved I, hvor han er? Vi har spor. Hvilke spor? Politichefen tøvede. Det kan jeg ikke dele med Dame. Mark rejste sig. Så finder jeg ham selv. Jensen, lad være med det. Hvorfor? I har haft 6 måneder og har intet gjort. Vi vidste det ikke. Blake vidste det, og I efterforskede det ikke ordentligt. Mark forlod rummet. Turner fulgte efter ham. Hardy Jensen, vent. Hvad? Jeg er ked af det for det hele. At du er ked af det, bringer ikke Shadow tilbage. Jeg ved det, men jeg vil gerne hjælpe. Mark så på ham. Hvordan? Jeg har adgang til Blakes optegnelser, opkald, beskeder, alt. Vil du give mig dem? Turner nikkede. Shadow var en god hund. Han fortjente ikke at dø på den måde. Det fortjente han ikke. Turner rakte Mark en USB-nøgle. Alt er her, men fortæl ikke, hvor du har det fra. Det vil jeg ikke. Mark kørte hjem, satte USB-nøglen i. Der var hundredvis af beskeder mellem Blake og Amir. Datoer, tidspunkter, patruljesteder og noget mere. En adresse. Sullivan Parkhuset. Lagerbygning 7. Klokken 3:20. Beskeden var fra i går. Mark kiggede på sit ur. Klokken var 20. Han havde tid. Han forberedte alt. Kamera, diktafon, en fuldt opladet telefon. Han efterlod et brev til Lily, hvis nu noget skulle gå galt. Så kørte han mod Sullivan Parkhuset. Området var et forladt industrikvarter. Han parkerede et stykke derfra og bevægede sig lydløst gennem skyggerne. Lagerbygning 7 var mørk, men et svagt lys slap ud indefra. Mark sneg sig tættere på og kiggede ind ad et snavset vindue. Amir var derinde. Og Blake var der også. De 2 mænd talte sammen. Amir viste noget på en tablet. Mark tændte for optageren og begyndte at filme. Skolen har 3 indgange, sagde Amir. Hvorfor har du brug for at vide det? Spurgte Blake. Mit arbejde. Hvilket arbejde? Amir smilede koldt. At sende en besked. Blake blev bleg. Du sagde, at det kun handlede om overvågning. Jeg har ombestemt mig. Det kan jeg ikke hjælpe med. Du har allerede hjulpet. De oplysninger, du gav mig, var yderst nyttige. Jeg vidste ikke, du ville... Ville hvad? Sig det. Blake svarede ikke. Præcis, fortsatte Amir. Du vil ikke vide det. Du vil bare have pengene. Blake rystede. Hvor mange mennesker kommer til at dø? Betyder det noget? Det betyder noget for mig. Amir lå hånligt. Nu betyder det noget efter 6 måneder. Blake vendte sig for at gå, men Amir greb fat i ham. Du skal ingen steder. Slip mig. Du ved for meget. Hvis du siger noget. Jeg siger ikke noget. Garantier. Blake rev sin arm fri. Mit ord. Det er ikke nok. Amir trak en pistol og pegede den mod Blake. Mark så det hele. Hans soldater instinkt skreg, og han stormede ind i lejrbygningen. Politi. Smid våbnet. Amir vendte sig og så Mark. Dig. Mig. Hundens ejer. Ja. Amir smilede. Dumme hund. Skulle stikke sin snude i ting, den ikke skulle. En brændende vrede flammede op i Mark. Shadow havde bare passet sit arbejde, og han døde for det. Og det kommer du til at betale for. Amir rettede pistolen mod Mark. Det tror jeg ikke. Blake kastede sig ind foran ham. Nej! Skuddet gav ekko i den store hal. Blake faldt til jorden. Mark spurtede i dækning bag nogle kasser. Amir skød 2 gange mere. Forbi. Mark ringede til politiet. Skud ved Sullivan Parkhuset. En betjent er såret. Mistænkt er bevæbnet. Han lagde på. Amir lå. Tror du, politiet når frem i tide? Det håber jeg.
Og selvom de gør, er jeg væk. Nej, ikke hvis jeg stopper dig. Mark bevægede sig. Han brugte skyggerne. Den gamle træning vendte tilbage. Amir ledte efter ham, men kunne ikke finde ham. Mark kom tæt på, sprang frem, og de faldt begge til jorden. Pistolen fløj gennem luften. De kæmpede. Amir var stærk, men Mark var trænet. Et slag, 2, 3. Amir lå på gulvet. Mark holdt ham fast. Sirener nærmede sig. Blake blødte, men han trak stadig vejret. Hold ud, sagde Mark. Hjælpen er på vej. Blake så på ham. Jeg er ked af det hele. Det ved jeg. Shadow. Han havde haft ret. Hele tiden. Politiet stormede lagerbygningen, og ambulancefolk kom ind. Mark blev taget med til afhøring. Amir blev anholdt. Blake blev kørt på hospitalet. På stationen afleverede Mark alle videoer, optagelser og beviser. Politichefen så det hele igennem. Du kunne være blevet dræbt. Kunne jeg. Men det blev jeg ikke. Hvorfor gjorde du det? Mark tænkte på Shadow, på Lily, på sandheden. Fordi nogen var nødt til det. 3 dage senere vendte Mark tilbage til den oprindelige lagerbygning. FBI havde frigivet stedet. Han gik ind med officiel tilladelse. Carter var med ham. Amir har ryddet godt op, sagde Carter, men der er altid noget tilbage. De søgte, gennemsøgte hver en krog. Mark fandt noget under et bord, et sammenkrøllet stykke papir. Det var et kort med markeringer. Se her. Carter undersøgte det. Riverside skole, markeret 3 gange. En kold gysen løb ned ad ryggen på Mark. Det var Lillys skole. Han ville angribe den. Det ser sådan ud. Mark gemte kortet som bevismateriale. De fortsatte med at lede. De fandt flere ting, ledninger, batterier, værktøj, alt sammen brugt til at lave bomber. Shadow reddede mange liv, sagde Carter. Han reddede dem, og ingen ved det. Det kommer de til. Det skal jeg sørge for. Da Mark kom hjem, ventede Lily på ham. Hvad så, far? Vi fandt beviser. Shadow var virkelig en helt. Det har jeg altid vidst. Nu kommer alle andre også til at vide det. Lily smilede, men det var et trist smil. Han er stadig død. Jamen, hans minde vil leve videre. Den aften viste nyhederne anholdelsen af Amir. Terrorist anholdt takket være civil efterforskning. De viste Mark, lagerbygningen, beviserne, og de viste Shadow. Pensioneret politihund opdagede trussel kort før sin død. Lily så det hele og krammede så sin far. Nu ved alle det. Ja, det gør de. Shadow havde ret. Det havde han altid. Dagen efter ringede Helena. Jeg er færdig med analysen af menneskehårene. Og? De er fra Blake. Var Blake i nærheden af Shadow? Ja, hårene sad i halsbåndet. Shadow må have rørt ved ham lige før han døde. Mark huskede det. Shadow, der forsøgte at rejse sig. Blake, der nærmede sig. Det giver mening. Mark, der er en ting mere. Hvad? Jeg fandt Shadows gamle journaler fra hans missioner. Og han opsnusede 77 sprængladninger i løbet af 5 års tjeneste. Han reddede hundredvis af liv. Mark følte en blanding af stolthed og smerte. Han var den bedste. Det var han, og han fortjener at blive husket sådan. Mark var enig. Han begyndte at skrive alt, hele historien. Shadow, Amir, Blake, konspirationen, sandheden. Han sendte det til aviser, nyhedssites, sociale medier. Historien eksploderede. Heltehund dræbt uretfærdigt. Politikompagniskab afsløret. Folk reagerede. Der var forargelse, krav om retfærdighed. Borgmesteren annoncerede en fuld undersøgelse. Blake blev formelt sigtet for korruption og medvirken. Amir blev sigtet for terrorisme, forsøg på attentat og adskillige andre forhold. Turner blev forfremmet for at have hjulpet med efterforskningen. Og Shadow ville endelig blive husket, som han fortjente. En uge senere vendte Mark tilbage til Sullivan Park-huset om aftenen. Han havde brug for at se stedet alene for at forstå det hele. Carter havde skaffet adgang til pakhusets egne sikkerhedsoptagelser. Mark så dem på sin laptop i bilen.
Optagelsen viste Amir, der arbejdede, samlede sprængstoffer, testede kredsløb. Der var også andre mennesker. 3 ukendte mænd. Mark satte på pause, zoomede ind. En af dem bar en sikkerhedsuniform fra Riverside skole. Hans blod isede til. Amir havde en mand inde på skolen. Han ringede straks til Carter. Der er flere involveret. Jeg har brug for identiteten på den her mand. Jeg sender billedet. Mark sendte det. Carter svarede efter få minutter. James Torres, nattevagt på Riverside i 2 år. Er han der stadig? Ja. Anhold ham. Nu. Jeg er allerede i gang. Mark kørte hjem i høj fart. Lily var i sikkerhed. Naboen passede hende. Men han måtte sikre sig, at skolen var sikker. Dagen efter blev Torres anholdt på skolen. De fandt plantegninger over bygningen i hans hjem. Markeringer af nødudgange. Flere beviser på sammensværgelsen. Skolen blev evakueret. Bombehunde gennemsøgte alt. De fandt noget. En anordning gemt i kælderen. Endnu ikke aktiveret. Bomben skulle have detoneret i skoletiden. Hundredvis af børn ville være døde. Mark sank sammen på gulvet, da han hørte det. Rystende. Shadow havde opdaget det. Havde forsøgt at forhindre det. Og var død i forsøget. Lily fandt ham sådan, grædende. Far? Han omfavnede sin datter. Shadow reddede hele din skole. Hvordan? Han opdagede de onde mænd. Han prøvede at stoppe dem. Lykkedes det? Ja, det lykkedes. På grund af ham opdagede vi alt i tide. Lily græd også, men det var tårer af taknemmelighed. Så han reddede mig 2 gange. Han reddede dig og rigtig mange andre. Den aften eksploderede nyheden. Attentat mod skole forhindret. Heltehund var den første til at opdage truslen. Hele landet hørte det. Shadow blev et symbol på loyalitet, mod og opofrelse. Folk begyndte at sende blomster til Marks hus. Breve, beskeder, hyldester. En mor skrev, min datter går på Riverside. Shadow reddede hende. Tak. En anden, min søn er 7 år. Han har tegnet Shadow med en superheltekappe. Mark læste alt. Delte det med Lily. Der er mange, der elsker Shadow, sagde hun. Ja, de elsker ham stadig. Selvom han bare var en hund. Mark så på sin datter. Shadow var aldrig bare en hund. Lily nikkede. Et par dage senere ringede borgmesterkontoret. Vi vil gerne afholde en offentlig hyldest for Shadow. Hvilken slags hyldest? En ceremoni med en medalje, officiel anerkendelse. Mark accepterede. Datoen blev sat en uge senere. Han havde tid til at forberede Lily. Vi skal tale om Shadow foran en masse mennesker, sagde han. Kan jeg det? Ja, jeg er hos dig. Er Shadow der også? På en måde, ja. I alles hjerter. Lily tænkte over det. Okay, jeg gør det for ham. Aftenen før ceremonien kunne Mark ikke sove. Han gennemgik alt. Videoer, billeder, rapporter. Shadows fulde historie var dokumenteret, men der manglede noget. Han tog sin laptop og begyndte at skrive en personlig beretning, som far, som krigskammerat. Han beskrev missionerne med Shadow, de liv, de reddede, den urokkelige loyalitet. Han beskrev Shadows kærlighed til Lily, hvordan han beskyttede hende. Han beskrev de sidste øjeblikke, det endelige offer. Klokken var 4 om morgenen, da han var færdig. Han gemte filen. Han ville læse den ved ceremonien. Om morgenen vågnede Lily tidligt. Er det i dag? Ja. Jeg er nervøs. Det er jeg også. Vil Shadow være nervøs? Mark smilede. Nej, han ville bare gøre, hvad han skulle. Så gør jeg også det. De klædte sig på. Pænt tøj. Lily insisterede på at have et hårbånd med hundeører på. Det ville Shadow have kunnet lide, sagde hun. Mark protesterede ikke. Da de ankom til den centrale plads, var der hundredvis af mennesker. Familier, veteraner, politifolk, journalister. En scene var sat op med et stort billede af Shadow. Borgmesteren tog imod dem. Harald Jensen, tak fordi I kom. Tak fordi I ærer Shadow. Det er det mindste, vi kan gøre. Ceremonien begyndte. Borgmesteren talte om heltemod, om opofrelse. Carter talte om efterforskningen, om hvor mange liv, der blev reddet. Helena talte om videnskaben, om hvordan Shadow havde opdaget faren. Så var det Marks tur.
Han gik op på scenen med Lily ved sin side, så ud over mængden og trak vejret dybt. Shadow var ikke bare min hund, begyndte han. Han var min partner, min krigskammerat, min ven. Mængden lyttede i stilhed. Han tjente dette land i 5 år, opsnusede 77 sprængladninger, reddede hundredvis af liv. Da han blev pensioneret, stoppede han aldrig med at tjene. Han beskyttede min datter, vores familie, vores samfund. Og da han opdagede en reel trussel, tøvede han ikke. Han gjorde, hvad han altid gjorde, sit arbejde, og betalte med sit liv. Mark holdt en pause, overvældet af følelser. Shadow fortjente at dø som en gammel mand i sin seng, omgivet af dem, han elskede. Men han døde på asfalten, alene, stemplet som aggressiv. Det var uretfærdigt. Det var forkert. Derfor kæmpede jeg for at rense hans navn, for at sikre, at alle kendte sandheden. Shadow var en helt, er en helt og vil altid være en helt. Publikum klappede, mange græd. Mark så på Lily. Vil du sige noget? Hun nikkede, gik hen til mikrofonen. Shadow var min bedste ven, sagde hun med en lille stemme. Han sov i min seng, legede med mig, passede på mig. Da han døde, blev jeg meget ked af det. Men nu ved jeg, at han ikke døde forgæves. Han reddede min skole, mine venner, en masse mennesker. Derfor er jeg ikke kun ked af det længere. Jeg er stolt. Stolt over at have været hans ven. Lily begyndte at græde. Mark omfavnede hende. Publikum rejste sig. Applausen gav ekko. Borgmesteren overrakte en medalje posthumt. En civil æresmedalje til Shadow for ekstraordinært mod. Mark tog imod den, holdt den i hånden. Den var tung, gylden med en indgravering. Shadow, helt, beskytter, loyal til det sidste. Han så op mod himlen og følte fred. Shadow var hjemme nu, og hans minde var i sikkerhed. Dage efter ceremonien modtog Mark en mærkelig besked. Vi er nødt til at tale om det, der ikke blev sagt. JT. Han kendte ingen med de initialer, men noget i ham sagde, at han skulle svare. Hvem er du? Jeg arbejdede sammen med Amir. Jeg vil tilstå. Mark stivnede. Endnu en involveret. Hvorfor nu? Fordi jeg så Shadow på tv. Så hvad han gjorde. Jeg kan ikke bære på det her længere. Mark aftalte at mødes på et offentligt sted. En café. Han ankom tidligt. Observerede alt. En mand i trædiverne kom ind. Så sig omkring, satte sig over for Mark. Jeg er Jacob Torres, James' bror. Mark huskede det. James var sikkerhedsvagten fra skolen. Var du involveret? Jacob nikkede. Jeg rekrutterede min bror til Amir. Hvorfor? Penge. Jeg var desperat. Gæld, problemer. Det retfærdiggør ikke terrorisme. Nej, intet retfærdiggør det. Jacob var tydeligt rystet. Jeg kendte ikke hele planen, det sværger jeg. Amir sagde, det kun var overvågning. Ligesom Blake. Jamen, da jeg så nyhederne, bomben på skolen, de børn, der kunne være døde. Han tog hovedet i hænderne. Jeg kan ikke sove. Jeg ser døde børns ansigter. Men de døde ikke. Shadow forhindrede det. Det ved jeg. Derfor er jeg her. Jeg er nødt til at tilstå alt. Mark optog samtalen med Jacobs tilladelse. Jeg vil have, at du fortæller FBI alt. Det vil jeg, men først vil jeg bede dig om tilgivelse. Hvorfor mig? Din hund døde på grund af os, mig, James Blake. Shadow døde, mens han passede sit arbejde. Alligevel, jeg er ked af det. Mark så på Jacob. Han så ægte anger. Hvis du virkelig mener det, så hjælp med at sikre, at ingen andre kommer til skade. Hvordan? Fortæl alt, hvad du ved. Navne, planer, kontakter. Jacob indvilligede. De tog sammen til FBI. Jacob afgav forklaring i timevis. Han afslørede navne, 5 involverede personer. De blev alle anholdt inden for samme uge. Amirs netværk var blevet opløst. Da Mark kom hjem, spurgte Lily, er det slut nu? Det er slut. Er alle de onde mænd blevet fanget?
Alle sammen. På grund af Shadow. På grund af Shadow, og på grund af folk, der valgte at gøre det rigtige bagefter. Lily tænkte over det. Ligesom den mand, der tilstod. Ja. Han var ond, men blev han god? Han begik fejl, men nu prøver han at rette op på dem. Ville Shadow tilgive ham? Mark tøvede. Det var et dybt spørgsmål. Det tror jeg. Shadow bare ikke nag. Så tilgiver jeg også. Mark krammede sin datter. Hun var kun 7 år gammel, men forstod allerede ting, som mange voksne kæmpede med at forstå. Samme aften ringede Blake. Han var stadig på hospitalet, hvor han kom sig efter skudsåret. Jensen? Ja? Må jeg tale med dig? Jeg lytter. Blake tog en dyb indånding. Tak. For hvad? Fordi du ikke lod mig dø derude. Du kunne have ladet mig ligge, men det gjorde du ikke. Mark huskede det tydeligt. Blake på jorden blødende. Jeg er ikke en morder. Jeg dræbte Shadow. Du havde alt mulig grund til det. Det havde jeg. Men min datter lærte mig noget om tilgivelse i dag. Der var stille i den anden ende af røret. Jeg skal i fængsel i mange år. Ja. Fortjener jeg det? Ja. Men jeg vil have, du skal vide. Jeg kendte virkelig ikke til bomberne, til attentatet. Det tror jeg på. Virkelig? Jeg tror, du var medskyldig. Ikke hjernen bag. Men alligevel dræbte du Shadow. Det kan aldrig slettes. Jeg ved det. Blake lagde på. Mark kiggede ud af vinduet. Gaden var rolig. Den hvide varevogn var væk. Der var ingen trusler længere. Shadow havde vundet. Selv i døden havde han vundet. De følgende uger var mærkelige. Livet vendte langsomt tilbage til normalen, men det var en ny slags normal. Lily begyndte i skole igen, men lærerne behandlede hende anderledes. Du er jo Shadows pige, sagde de. Hvordan føles det at være blevet reddet af en helt? Lily vidste ikke, hvad hun skulle svare. Mark bemærkede det og talte med hende. Er det svært i skolen? Lidt. Alle spørger hele tiden om Shadow. Hvad siger du så? At han var min ven, og at jeg savner ham. Forstår de det? Nej. De synes bare, at han var en helt. De glemmer, at han også var min hund. Mark forstod. Shadow var blevet et symbol, men for Lily var det et dybt personligt tab. Du må gerne sige nej, når du ikke har lyst til at tale om ham. Må jeg det? Ja. Ingen har ret til din sorg. Lily tænkte over det. Men far, er det ikke forkert ikke at ville tale om Shadow? Nej, det er menneskeligt. I skolen var der nogle klassekammerater, der drillede. Din hund var så speciel. Det var jo bare en gadekryds, ikke? Lily kom grædende hjem. Mark talte med skolelederen. Drillerierne stoppede, men skaden var sket. Lily lukkede sig mere inde. En aften spurgte hun. Far, ville Shadow komme tilbage, hvis jeg bad rigtig, rigtig meget om det? Marks hjerte strammede sig sammen. Nej, min skat. Heller ikke, hvis jeg beder til Gud. Heller ikke så. Hvorfor? Fordi døden er endelig. Der er ingen vej tilbage. Lily græd, og Mark holdt om hende. Men hans minde lever videre. Et minde kan ikke kramme. Et minde kan ikke lege. Nej, men det holder Shadow i live på en anden måde. Lily lod ikke til at være overbevist. Ugen efter fik Mark et opkald fra Helena. Hvordan har Lily det? Hun kæmper. Hun har mistet sin bedste ven. Hvad med dig? Jeg kæmper også. Med hvad? Mark tøvede. Med vrede, skyld og en følelse af, at jeg ikke gjorde dig nok. Du gjorde alt, hvad du kunne. Gjorde jeg? Shadow døde alligevel. Men du ærede hans død. Du afslørede sandheden. Du reddede liv. Det bringer ham ikke tilbage. Nej, men det giver hans død en mening. Mark vidste, hun havde ret. Men sorg følger ikke logik. Et par dage senere kørte en mørk bil forbi huset. Mark stivnede. Mindet om den hvide varevogn vendte tilbage. Men det var bare en ny nabo. Jeg er paranoid, mumlede han. Lily mærkede det. Er du bange, far? Lidt. For hvad? For at der skal ske noget slemt igen. Men de har fanget alle de onde mænd. Det har de. Så er vi i sikkerhed.
Mark ville ønske, han kunne sige ja. Vi er i større sikkerhed. Det var ikke det svar, Lily ønskede, men det var ærligt. Den aften tjekkede Mark alle låse og vinduer. Han installerede en ny alarm og bedre kameraer. Du overdriver, sagde Helena, da hun kom på besøg. Jeg tør ikke tage nogen chancer, ikke med Lily. Shadow døde for at beskytte hende. Lad ikke hans død gøre dig til en fange af din egen frygt. Kloge ord, men svære at følge. Hver en lyd fik Mark til at fare sammen. Lily lagde mærke til det. Far, er du syg? Du farer sammen, når telefonen ringer. Du kigger ud af vinduet hele tiden. Mark indså, at han projicerede sit traume over på sin datter. Undskyld, min skat. Jeg passer bare på. Det gjorde Shadow også, men han var ikke bange. Hun havde ret. Shadow var vaksom, ikke bange. Det måtte Mark lære igen. Han startede i terapi. Hvad plager dig mest? Spurgte terapeuten. Følelsen af, at jeg kunne have forhindret hans død. Hvordan? Hvis jeg havde efterforsket tidligere. Hvis jeg havde taget det mere alvorligt. Tror du, Shadow bebrejder dig? Mark tøvede. Nej. Hvorfor ikke? Fordi han gjorde sit arbejde, og han var glad for det. Så hvorfor bebrejder du dig selv? Godt spørgsmål. Mark havde ikke noget svar. Session efter session bearbejdede han skylden, vreden, tabet. Langsomt begyndte han at kunne trække vejret igen. 3 måneder efter Shadows død vågnede Mark ved en lyd ved døren. Han sprang ud af sengen, greb et baseballbat og listede nedenunder. Det var postbudet med en pakke. Hans hænder rystede. Pakken var til Lily fra Dyrenes Beskyttelse. Hvad er det? Spurgte hun. Jeg ved det ikke. Åbn den. Indeni lå et certifikat. Til Lily Jensen, æresvogter af Shadow. For eksemplarisk kærlighed og omsorg. Lily læste det 3 gange. Så krammede hun det. De husker Shadow. Alle husker ham. Men for Mark var mindet ikke nok. Han ville have Shadow tilbage. Samme eftermiddag stoppede en mørk bil foran huset. Panikken ramte Mark igen, men det var bare Elena. Er du okay? Spurgte hun. Jeg har det fint. Løgn. Jeg så dig gennem vinduet. Du gemte dig bag gardinet. Mark benægtede det ikke. Jeg har svært ved at vende tilbage til et normalt liv. Der findes ikke noget normalt liv efter det, der skete, sagde hun. Du skal bygge en ny normal. Lettere sagt end gjort. Den aften ringede telefonen. Ukendt nummer. Et nationalt magasin ville lave en dybdegående artikel om Shadow. Mark tøvede, men accepterede på én betingelse. Historien skulle fortælles korrekt, uden sensationsjournalistik. Journalisten var ung og respektfuld. Hun interviewede Mark i timevis, og derefter Lily. Hvordan var Shadow? Spurgte hun. Han var min bedste ven. Han legede med mig og fik mig til at le. Er du vred på den, der skød ham? Lily tænkte sig om. Det var jeg, men ikke nu længere. For vrede bringer ikke Shadow tilbage. Artiklen udkom en måned senere. Forsiden af magasinet. Et billede af Shadow. Overskriften. Hunden, der reddede en by. Den var perfekt. Den fortalte hele sandheden. De forstod Shadow, sagde Lily, men glæden var kort. 2 dage senere modtog Mark en anonym besked. Du har ødelagt mange liv. Snart er det din tur. Politiet fandt intet, men frygten vendte tilbage, stærkere end før. Han holdt op med at sove. Han overvågede huset døgnet rundt. Far, du er blevet så tynd, sagde Lily. Du har rande under øjnene. Han så sig i spejlet. Hun havde ret. Han var ved at ødelægge sig selv. Shadow var død for at beskytte dem. Mark var ved at dø af frygt. Det måtte stoppe. Han opsøgte sin terapeut igen, begyndte på medicin og fik flere sessioner. Langsomt begyndte han at få det bedre, men en nat hørte han en virkelig lyd. Glas, der splintrede, et vindue på bagsiden af huset. Det var ikke indbildning. Han ringede 112. Der er indbrud i mit hus. Han sendte Lily ind i skabet. Vær stille, og kom ikke ud, før jeg kommer tilbage. Far, stol på mig. Han gik nedenunder med battet i hænderne. En skygge i køkkenet. Forsvind fra mit hus. Skyggen stansede. Jensen? Mark tændte lyset. Det var Jacob Torres, James' bror. Skræmt, beskidt og foreslået. Undskyld, sagde han. Der er nogen efter mig, de vil slå mig ihjel. Resten af Amirs gruppe. Mark hørte sirener.
Politiet er på vej. Jeg ved det. Det er nok bedst sådan. Du er den eneste, der kan beskytte mig. Du forstår det, ikke? Politiet anholdt Jakob, men Mark fortalte historien, og Jakob blev sat i beskyttende varetægt. Mark reparerede vinduet og beroligede Lily. Hvem var det? Spurgte hun. En, der havde problemer. Han er væk nu. Er vi i sikkerhed? Mark så på sin datter og valgte sandheden. Vi er i større sikkerhed end før, men fuldstændig sikkerhed findes ikke. Vidste Shadow det? Ja, derfor var han altid på vagt. Så har vi brug for en ny Shadow. Det var første gang Lily havde foreslået det. Vil du have en ny hund? Ikke for at erstatte Shadow, men for at hjælpe os, ligesom han gjorde. Mark overvejede det. Det gav mening. Han kontaktede Elena, som fandt en 8-årig pensioneret schæferhund fra tjenesten, der havde brug for et hjem. Hans navn var Rex. Bliver han ligesom Shadow? Spurgte Lily. Nej, ingen er som Shadow. Men Shadow ville have ønsket, at vi var beskyttet. De besøgte Rex. En stor, mørkebrun hund med kloge øjne. Rex snusede til Lily og satte sig så ved siden af hende. Hun kløede ham bag øret. Hej, Rex. Han slikkede hendes hånd. Han er sød, sagde Lily. De tog Rex med hjem. Hunden udforskede huset og stansede i haven, hvor Shadow var begravet. Rex snusede til jorden og lagde sig ned. Det gav Mark kuldegysninger. Han ved det, hviskede Lily. Rex blev en del af familien. Han var ikke Shadow, men han var loyal, beskyttende og kærlig. Lily begyndte at smile igen. Mark begyndte at sove bedre. Huset havde igen en vogter. En nat, uger senere, vågnede Mark ved, at Rex knurrede. En fremmed bil holdt parkeret udenfor med motoren tændt. Rex skød højt, og bilen accelererede og forsvandt. Mark klappede Rex. God dreng. Ligesom Shadow havde gjort. 6 måneder efter Shadows død begyndte retssagen mod Blake. Mark blev indkaldt som vidne. I retssalen så Blake lille, ældet og knust ud. Herre Jensen, beskriv venligst af hvad de så, bad anklageren. Mark fortalte alt. Blake lyttede med bøjet hoved. Efter vidneudsagn fra Helena og de andre blev Blake kendt skyldig. Dommen lød på 8 års fængsel. Før de forlod retten, bad Blake om at tale med Mark. Jensen, sagde han. Jeg forventer ikke tilgivelse. Godt, for den får du ikke. Blake nikkede. Men jeg tænker på Shadow hver dag. Jeg ser hans ansigt for mig, da han faldt. Din datters skrig. Det kommer jeg til at bære på resten af livet for livet. Mark svarede ikke. Er du kommet videre? Spurgte Blake. Jeg prøver. Din datter? Hun er stærk, stærkere end mig. Blake så ned på sine hænder i håndjern. Hvis jeg kunne spole tiden tilbage. Men det kan du ikke. Mark rejste sig. Shadow ville have tilgivet dig. Han bare ikke nag. Men det gør du? Ja. Men jeg arbejder på det. Mark gik uden at se sig tilbage. Da han kom hjem, spurgte Lily. Hvordan gik det? Blake blev dømt. Han sagde undskyld. Accepterede du det? Mark tænkte sig om. Nej, men jeg lyttede. Lily krammede sin far. Shadow ville have ønsket, at du tilgav. Måske en dag. Jeg er ikke klar endnu. Det er okay, sagde hun. Man tilgiver, når man kan, ikke når man skal. Mark så på sin datter. 7 år gammel og allerede så klog. Rex kom ind i stuen og lagde sig ved deres fødder. Beskytter Rex os ligesom Shadow? Spurgte Lily. Jamen, det er anderledes. Ja, sagde hun. Enhver hund er unik. Jeg savner Shadow. Det gør jeg også. Vil jeg altid kunne mærke det? Spurgte Lily. Altid, svarede Mark, men smerten aftager med tiden. Lily accepterede det. Samme aften gik Mark ud i haven, hen til Shadows gravsted. Han lavede en frisk blomst og tørrede stenen ren. Blake er blevet dømt, min dreng. Retfærdigheden er sket fyldest. En mild vind strøg forbi. Det bringer dig ikke tilbage, men det ærer dit offer. Mark satte sig i græsset. Lily har det godt. Rex passer på hende. Du vil være stolt af ham. Han så op mod stjernerne. Hvor end du er, tak. For alt. For hver dag, hver mission, hvert øjeblik. Du var den bedste partner, jeg kunne have fortjent. Mark sad der i en time, i stilhed, i fred. Da han gik ind igen, stod Lily ved vinduet. Talte du med Shadow?
Det gjorde jeg, svarer han. Ikke med ord, men på en eller anden måde kan jeg mærke ham. Lily smilede. Det kan jeg også. Den nat sov de bedre. Et år efter Shadows død arrangerede byen en mindehøjtidelighed, endnu større end den første. Der kom flere mennesker, der var flere hyldester. Familier, der ville have mistet deres børn på skolen, var mødt op. Veteraner, der havde tjent med Shadow. Politifolk, der respekterede K9-enhederne. Mark og Lily kom sammen med Rex. Borgmesteren talte. For et år siden mistede vi en helt, men vi lærte en lektie. Heltegerninger kræver ikke ord. De kræver handling. Shadow handlede, beskyttede, ofrede sig og forandrede denne by for altid. En bronzestatue blev afsløret. Den forestillede Shadow i en opmærksom position. På pladen stod der Shadow K9 helt 2016-2025 til minde om alle, der tjener i stilhed. Lily græd, men det var glædestårer. Vil han stå her for evigt? For evigt? Vil alle huske ham? Alle sammen. Efter ceremonien kom en mor hen til dem. Hami, Hart Jensen. Jeg hedder Carol. Min datter Emma går på Riverside. Hej. Jeg vil bare sige tak. Shadow reddede hende. Han reddede så mange. Det ved jeg. Men for mig reddede han alt. Emma er mit eneste barn. Kvinden begyndte at græde. Tak fordi I ikke gav op. Fordi I fandt sandheden. Jeg gjorde, hvad Shadow ville have ønsket. Andre familier kom hen med den samme taknemmelighed, de samme tårer. Det gik op for Mark. Shadow havde ikke kun reddet liv. Han havde reddet hele familier. Hans indflydelse var langt større, end han nogensinde havde forestillet sig. Om eftermiddagen interviewede en tv-journalist Mark. Hvordan har du det? Et år efter? Det gør stadig ondt, men jeg føler også stolthed. Stolthed over hvad? Over at have kendt Shadow. Over at være blevet valgt af ham. Valgt? Ja. Hunde vælger, hvem de vil elske. Shadow valgte os, mig og Lily. Har du en ny hund nu? Ja. Rex. Han er også en pensioneret K9. Erstatter han Shadow? Nej. Ingen kan erstatte ham. Men han bærer arven videre. Hvilken arv? Arven om beskyttelse, loyalitet og betingelsesløs kærlighed. Interviewet blev sendt samme aften. Millioner så med. Kommentarer oversvømmede de sociale medier. Shadow er et forbillede for os alle. Helte findes i alle former. Hunde er engle på jorden. Mark læste nogle af dem højt for Lily. Folk elsker Shadow, sagde hun. Gør de? Selvom de ikke kendte ham. Ja, for hans historie rører deres hjerter. Hvorfor? Fordi den viser, at godhed findes. At ofre betyder noget. Lily tænkte over det. For hende var Shadow bare Shadow. Han vidste ikke, at han var speciel. Præcis, sagde Mark. Og det var det, der gjorde ham speciel. Den nat drømte Mark om Shadow. I drømmen var hunden sund og glad og løb på en grøn mark. Lily var der også. Hun legede og lå. Shadow så på Mark, logrede med halen og løb så mod horisonten, hvor han forsvandt i lyset. Mark vågnede med tårer på kinderne. Men det var ikke sorgens tårer. Det var tårerne fra et endeligt farvel. Han var endelig ved at give slip. Ikke glemme. Han ville aldrig glemme. Men slippe smerten og beholde kærligheden. 2 år senere var Lily 9 år gammel. Hun var vokset, havde forandret sig, men hun glemte aldrig Shadow. Rex var stadig hos dem, ældre, roligere, mere nærværende. Mark havde fundet fred. Terapi havde hjulpet. Tiden havde hjulpet. Han besøgte stadig Shadows grav, men ikke så ofte. Han tænkte stadig på hunden hver dag, men uden den skarpe smerte. En morgen ankom en officiel kuvert. How Mark Jensen. Han åbnede den. Det var en invitation fra Pentagon. Højtidelighed til ære for faldne K9-enheder. Shadow vil blive indlemmet i det nationale mindesmærke. Mark læste det 3 gange. Han kunne ikke tro det. Lily, kom og se.
Hun løb ind i stuen. Hvad er det? Shadow skal på det nationale mindesmærke sammen med andre krigshunde, sagde Mark, hans stemme fuld af følelse. Lily skreg af glæde. Seriøst? Seriøst? Skal vi tage afsted? Det skal vi. De rejser til Washington. Helena tog med dem. Ceremonien blev afholdt ved Korni-mindesmærket i Arlington. Hundredvis af navne var indgraveret, navne på hunde, der havde tjent og var døde. Nu var Shadow iblandt dem. En general talte. Disse hunde bad ikke om at tjene, men de tjente med absolut loyalitet. De modtog ingen medaljer i live, men de får vores evige taknemmelighed. Shadow repræsenterer dem alle. Tavst mod total dedikation. Shadows navn blev afsløret, indgraveret i bronze. Lily rørte ved bogstaverne. Nu er han her for evigt. For evigt. Mark var overvældet af følelser, men det var gode følelser. Shadow havde fået en hædersplads, national, permanent. Hunden, der døde på et forstadsfortov, stod nu side om side med krigshelte, der, hvor han altid havde hørt til. Efter ceremonien kom en veteran hen til dem. Jensen? Ja, jeg tjente med dig, Kandahar, 2019. Mark genkendte ham. Kaptajn Williams. Williams, hvordan går det? Godt. Jeg så dit navn i programmet. Jeg kom for at ære Shadow. Kan du huske ham? Om jeg kan. Han reddede mit liv. Fandt den vejsidebombe ved broen. Den mission husker jeg. Shadow var den bedste K9, jeg nogensinde har kendt. De to veteraner omfavnede hinanden. Tak fordi du ærer ham, sagde Williams. Tak fordi du husker ham, svarede Mark. Flere veteraner kom hen, alle med historier om Shadow. Det gik op for Mark, at Shadows indflydelse rakte langt ud over en enkelt by. Den var global, strakt over flere år, på tværs af tusindvis af missioner. Lily lyttede stolt til historierne. Var Shadow berømt? Spurgte hun bagefter. Blandt dem, der tjente med ham, ja. Det vidste jeg ikke. Han var ligeglad med berømmelse. Han bekymrede sig kun om sit arbejde. Det er derfor, han var en ægte helt. Præcis. De vendte hjem som forandrede mennesker, lettere om hjertet. Sorgen var blevet forvandlet, fra smerte til stolthed, fra tab til arv. Shadow var ikke længere kun i deres minder. Han var en del af historien, for altid. 5 år efter Shadows død vågnede Mark til en velkendt lyd. Lily var nu 12 år. Rex var død af alderdom året før. Men denne morgen var der en ny lyd. En hvalpsgøen. Mark gik nedenunder. Han så en kasse ved døren. Indeni lå en schæferhvalp. Blå øjne, gylden pels og en seddel vedlagt. Til familien, der ærede Shadow, så I aldrig vil være ubeskyttede. Den nationale K9-forening. Lily kom til syne. Hun så hvalpen. Far? Jeg har ikke bedt om den, men jeg tror, nogen mente, vi havde brug for den. Lily tog hvalpen op. Den slikkede hende i ansigtet. Den er så smuk. Det er den. Må vi beholde den? Mark tøvede et øjeblik. De havde allerede mistet 2 hunde. Smerten vendte altid tilbage. Men han vidste også, at kærligheden var smerten værd. Jamen, du vælger navnet. Lily så på hvalpen. Hun tænkte sig om. Hope. Fordi Shadow lærte mig om håb. Hope er perfekt. De registrerede hvalpen og begyndte at træne den. Hope voksede op og blev intelligent, loyal og beskyttende. Hun var ikke Shadow, men hun havde noget af ham i sig. En dag tog Lily Hope med ud til Shadows mindesten i haven. Hope, det her er Shadow. Han var her før dig. Han beskyttede mig, elskede mig og lærte mig en masse. Nu skal du gøre det samme, okay? Hope snusede til stenen. Så gød den blødt. Lily var overbevist om, at det var et svar. Uger senere ankom en forsendelse. En officiel kuvert med en medalje og et brev. Borgerfrihedsmedaljen. Posthumt tildelt Shadow for ekstraordinær tjeneste for nationen. Det var landets højeste civile ære. Mark holdt medaljen i hånden. Den var tung, betydningsfuld. Shadow fik alt, hvad han fortjente, sagde han. Og mere til, tilføjede Lily. De indrammede medaljen og hang den op i stuen ved siden af et billede af Shadow. Når gæster spurgte, fortalte Mark altid historien. Sådan levede Shadow videre.
i historier, i minder, i hjerter. Årene gik. Lily blev voksen. Hun startede på universitetet. Mark blev ældre. Håret blev gråt. Rynkerne dybere. Hope blev også gammel. Roligere og klogere. En eftermiddag sad Mark i haven ved siden af Shadows gravsted. Der er gået så lang tid, min dreng, sagde han. Lily er blevet stor nu. Smuk og stærk, præcis som du ville have ønsket. Hope passer på hende, ligesom du gjorde. Byen har aldrig glemt dig. Der er en statue, et mindesmærke, historier. Men for mig er du bare dig, min ven, min partner. Mark tørrede øjnene. Tak for alt. For hver dag, hvert øjeblik. Tak fordi du valgte os. Vinden blæste, og bladene dansede. Mark følte en fuldkommen, endelig fred. Shadow havde fuldført sin mission. Han havde beskyttet, elsket, reddet og efterladt sig en arv af mod, loyalitet og opoffrelse. Mark rejste sig og så op mod himlen. Vi ses, Shadow, hvor end du er. Gem en plads til mig. Vi ses igen en dag. Han gik ind i huset. Hope fulgte efter ham. Livet gik videre. Det ville det altid gøre. Men Shadow levede videre i bronze, i historier, i hjerter. For evigt loyal, for evigt husket, for evigt elsket. En tavs helt, der forandrede verden. En familie ad gangen. Slut.